Hvad siger du? Jeg kender mig ved, at det ligger lige på krydspunktet cirka. Ja. Så det kan både være glat og overhovedet ikke glat. Jamen, velkommen til. Som I kan fornemme, så er der allerede panik på. Jeg er bange. Ja. Vi prøver noget nyt for sæson 26. Og det er at filme vores små rides, som vi kalder det, raids. Ja, det er jo en snepremiere, det er jo den 28. Ja, vi kalder det for nytårsgravel. Hej. Det var fint lige på filmen, man lige rundet der. Ja. Det må jo, ja. Der er lidt meget trafik her. Ja. Det er en god tur, tror jeg. Det tror jeg også. Nå, ja. Vi prøver lige from the top. Velkommen til. Vi kører den vej der. Jeg ved, jeg kørte den anden vej sidst, lige meget. Okay, ja. Vi har lavet, vi vil lave sæsonplaner for 2026. Ja. Vi har nogle sindssyge ting i støbning. Ja, dumme ting også meget. Ja. Det er Rasmus, der ligner Grete i dag fra Ørken Sønder. Jeg nægter at bryse mine ører, det kan jeg ikke lide. Jeg kan lige koldt op i ørerne. Nej. Og Thomas her, det er ham der. Ja, det er mig, ja. Kamerafører, ja. Kamerafører, ja. Vi tager en bitte tur i dag. Vi kalder den for nytårsgravel i Silkeborg. 80 km. Ja, hvis alt går vel, så rammer vi det 80 forhåbentlig. Det var planen. Ja. Parties, brugstur, kalder man. Ja, jeg var lige ude at lave en recon her for et par dage siden. Det var fint. Det går lige bagved. Ja, gør du det? Se om vi kan komme forbi her. Hej. Hej. Og folk de tænker om vi må være rappende gale til at cykle i det her. Ja. Det er da i hvert fald bryspunktet, vi er på, hva'? Ja, det er sådan lige på grænsen, der er virkelig lige. Ja, lad os gå lidt til venstre, så. Skal vi gøre det? Satan. Ja. Prøv lige lidt asfalt her. Inden vi kommer på grusvej igen. Men altså, jeg tænker, at vi kommer til at lave en masse videoer ind over foråret, sommer og så videre. Men nu kan I starte med at følge med her. Så laver vi lige en samtidsvideo af vores bitte tur i dag. Yep. Ikke? God tur. Jo, tak. Hej. Hej. Så løst. Ja. Det var. Det var sgu tidligt. Han tabte en dunke simpelthen. Ja. Nå, det er ja. Så er vi da i gang. Må jeg lige komme med rettelse? Ja. Det var ikke Rasmus, der smed sin dunke. Jo, det var det. Og mig. Det var en dobbelt op. 50-50. Så var han i bakkerne. Ja. Så er vi i gang. Har det levet? Det ved du. Det er der har kortet. Det bliver over på den anden. Hold da. Ja. Åh, en brand. Ja. Og det var højre, ja. Oj, shit. Er det ikke hele vejen? Er dig? Ja.
Ja, tak. Kom på asfalt. Ja, ja. Nej, det. Han er dobbelt altså dis på, han kan ikke køre noget. Så kom han. Så fløj han. Han er stiv gammel jæger, der. Ja. Der kommer han. Ja. Nej, der er dobbelt op, du. Kom. Kæft, der er et par huller der her. Ja. Ja, han bliver aldrig taget over. Nej. 18 år på 8. Ja. Hold da kæft. Det går fedt. Ja. Stinger lår der. Lige en hurtig indskydelse at sige, at hurtig indskydelse at sige, at det her, det kan I lige så godt vende til. Hold den der. Ja, hvad skal han nu? Jeg skal pisse. Jeg skal pisse. Hvor filmer det kamera hen? Jeg kan ikke vide, at jeg er i... Nej. Er jeg i søgefeltet lige nu? Jeg skal nok finde ud af, hvor der sker noget sjovt. Nej, jeg skal da pisse. Ja, det er sådan en ting her. Ej, du har da engang kørt. Ja, det, hvad kørte du bare rekorden? 120? 142, ja. Ja, det er flot. Nu har vi kørt 20. Men det er også off-season. Men det humler og bumler også, så blæren bliver masseret herinde jo. Det er også off-season. Ja. Og den stilhed i skoven, det er rart. Ja. Jeg håber ikke, han er jagtgården derinde, så fanger han der ingenting i dag. Men jeg tænker lige kort vej, vi lige skulle fortælle, hvem fanden vi egentlig er. Ja. Rasmus. Ja. Han er derovre. Han er med på 9 ud af 10 videoer, vi kommer til at lave i hvert fald. Altså ikke 10 ud af 10 videoer. Fra Randers. Fra Randers. Kom gut på 43 eller sådan noget. Ja. Vi når lige om lidt. Det skal vi ikke snakke om. Nej. Og du har debuteret i med landevejscyklen siden 23, hvor jeg fik haft dig med på Rynkeby. Yes. Og så er du blevet bidt af det. Og som I kan se på Rasmus og undertegnet, cykler vi i cykelnaven i år med cykelnaven. Ja, 25 i København. Vi stopper her, ja. Og der kører vi jo Tourmalet og Haft Kammen, og det var sgu vildt. Og hårdt. Jeg har egentlig tænkt længe over, at vi skulle gøre sådan her. Det er bare tid og alt det der. Nu prøver vi. Nu købte jeg bitte kamera. Ja, Og så debuterer du også i licens. Og hvem er du? Det tager vi bagefter. Vi er ikke færdige med dig. Er du slet ikke færdig? Nå. Nej, vi skal få dig at vide. Amatørlicens, ja. Ja, det er svært at se Rasmus det der, og mig også, men vi skal nok komme i kortere tøj til sommer, måske. Ja, det er nok. Så tag det nu roligt, Så debuterer vi også licens i år. Den prøvede vi, ja. Du kun kørt 2 løb. Ja, jeg har taget 3. Ja, du tog 3. Men det var fordi vi fuldstændig blev rundbarberet den første omgang ude ved EDDK, hedder det, Elite. Ja. Til imod Herninge. Sindssygt. Det var 1,5 kilometers rundstrækning med 30 sving. Altså det... Ja, det var... Vi tænkte nok, der er nok lidt vej nu til at komme på de sjove pladser. Så vi kan egentlig godt lide bare cykle for sjov, ja, men samtidig også knalde igennem, som det hedder. På cyklen, vel at mærke. Ja. Nå, det er så Thomas, ja, og... Nå, vi er fra Randers. Nå, vi er stadig ved Rasmus. Han er fra Randers, ja. Ja, det er vel det. Og så skulle jeg efter sige, det var gift med min storesøster, ja. Ja, det er rigtigt. Så er dig. Ja, det er altså Thomas, ja. 34, nej, det er ikke 35 år. Yes. Lige blevet. Ja, det er... Jeg har så cyklet siden, som en hobby selvfølgelig, siden efteråret 15. Jeg melder. Og så, så har jeg cyklet Rynkeby i 16, 18 og 23 med Rasmus. Ja, ja. Og siden 23, efter jeg fik Rasmus med, så er der altså en intern konkurrence om, at hver uge skal vi køre 200 km. Og hvis det mislykkes for den ene af os, så skal vi give en middag til den anden. Og det er der ingen af os, der har misset endnu. Så det var AGF vinter 23. Ja. Nej, det kørte 150 på spil. Det var 150, ja, så opgraderede vi det til 200 i 2024. Og det er været lige siden, ja. Ja.
Og sulter endnu, der er ikke nogen, der kan med dig. ja, man kan, der er ingen, vi er åbenbart stadig nok til at holde ved vores mål. Så ja, så debuterer jeg også i licens. Det er så jeg jo i en unge kategori, der hedder B-klassen. Ja. Og det skal jeg selv love for, at de er vanvittige dernede i den D-klasse der. De kører højre rundt. De kører højre, ja tak. Så, men altså, og så har vi jo cyklet motionsløb, så Møsby-bakkeløb sammen, og Hervarsløb, Herningløbet, ja. Alt muligt, ja. Så det er sådan lige en lille version, lille historie om, hvem fanden vi er. Det er ikke lige at være derovre, men der er sådan en ramme i midten her. Ja. Der er ved at vælte, når jeg kører der. Jo. Der er væltet, det skal. Ja. Og vi er også helt nye i, til gengæld i gravel. Og vi købte sådan en Anders og Torben cykel her fra Sevillo. Dejlig cykel med skiver og elektronisk gear. Man får trang til at pisse, når der er koldt. Hvad siger du? Man får også trang til at pisse, når der er koldt. Ja, men det siger du ikke. Vi ligner jo som 2 dråber vand nu. Ja, dråber, ikke drøber. Ja, det er ikke kun mig, der kan pisse, hva'? De duer, de briller her. Nå, men vi har da kørt 40. Så er vi da halvvejs nu. Og det vælter derud af ham. Hvad var det, du gjorde? Hvad gør den her? Ja. Så fuck det. Det var i hvert fald rart. Ja. Nå. 40 done, 40 left. Ja. Ja, det er sgu så. Det er sgu ikke rart det her, hva'? Ja, det kan godt anbefales. Vi er sgu da gamle. Ja. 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 Ja, det bliver hurtigt mørkt. Ja. Ja, der gør så. Så. Her kører du bare. Buggy. Det er den spurt. Ja, kom så du. Så kører vi. Så er vildt. Så er vildt. Ja, så går det opad. Men nu gider vi ikke alligevel. Nej. Det er Pelle 2, der kommer derinde. Hallo venstre. Ja tak. Fri ja. Tim. Jo. Det kan være ost. Jo. De går pænt på række der også. De spiser og hygger. Ja.
Jeg skal stemme ud for, at vi rammer noget modvind. Ja. Jeg vil sætte noget modvind efter Katrinedal. Vi er rundt 60 km lige om lidt. Jeg er ikke langt hjem nu. Resten er til højre. Ingen problem. Det er fint fart, vi har. I har Rasmus, der slæber afsted lige nu. Jernhesten. Hamster Rasmus kalder vi ham. Ja. Nu begynder mørke også at komme frem. Så nu begynder der fandme at komme hjem af. Vi kører 64 kilometer. Det er så. Det er ikke så langt hjem. Nej, vi har ikke. Man ved jo aldrig med ham. Man kan risikere at køre i den kæde der. Siger du noget? Ja. Ja, vi skal se den kæde der. Ja. Ja. Det er 30 stemmer, så det er 35 stykker der. Ja. Ja. Nej. Din svigermor, hvad siger du? Det var mig, jeg tror, det er lige der holdt der. Ja. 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 Det. Det må jeg drikke, når jeg skal gøre. Ja. Der var han sat med. Tillykke med. Det var så den første tur. Ja, så gamle vi er. Ja, det gik så godt. Anders og Torben bliver vi kaldt blandt venner. Ja. Ja. Nå, det hører også til det her endnu. Det her Grete kostume her. Ja. Nå, jamen det var så den tur. Vi håber, vi vil følge med fremover. Ja. Vi er bare roligt nok forbandet noget mere fremover. Ser nok mørkere ud fra film, end det er i virkeligheden. Skal vi ikke bare sige det? Ja. Jamen ikke, vi kan filtre det lidt op. Og så det ligner højlys solskinsdag. Ja, det var nok... Nej, jeg skulle nok have haft noget lys med til sidst her, men satan, det er der. Ja, og det er nytårsgravel, og det var fint, ja. Det er sådan, det er. Kan du sige farvel til den? På gensyn. Ja, hej. Jeg så får noget pizza i ovnen, du. Nej, det kom ikke med. Jo, det kom det. Hej. Nå, det.